meget spil ind over midten. De gange, de har forsøgt det, der er det ikke gået så godt. Ja, langt indkast fra Claudemir. Og igen... så tager han den op med hånden, tror der er frispark, og i stedet for, så bliver der straffespark. En kæmpe brøler her af Andreas Bjelland. Jeg ved ikke om... det er jo ikke første gang, man hører en ekstra fløjt på stadion. Her kommer klubspillet efter det lange indkast. Så samler han bolden op der. Dommeren har ikke signaleret noget som helst. Med hænderne i hvert fald. Den kommer han ud til, Jesper Hansen, men ikke på returen. Ja, Nordsjælland-spillerne, de står nu uden for billedet og er meget, meget utilfredse med dommer Peter Rasmussen. De mener, at de 20 starter lidt, og det har de faktisk ret i. Der er faktisk omspark.